Ja, men tak til Johannes Fogh og tak til Jakob. Vi fra Viking Gulve og PA Savværk har i dag fået lov til at præsentere lidt og mere omkring, hvad vi kan og hvem vi er. Og det skal vi forhåbentlig bruge den næste times tid på. Igen, kommer der spørgsmål og lignende, jamen så tager vi også den del. Men lad os prøve at komme i gang med vores fine slides her. Så kører vi derfra, og så skal jeg nok bryde ind og byde til. Yes. Jamen, PA Savværk og Viking Gulve er jo dansk produceret plankegulve. Og det vil sige fra PA Savværk, som er vores massive del, og lad os sige også moderselskab, der har vi de massive planker i 22 og 30 mm, nogle endda også lidt tykkere. Men herfra, der kører vi vores planker savet nede ved Forborg, nede ved Ski, ja, nede i på Fyn. Undskyld. Og det er jo dansk produceret, kan man sige, i og med at vi også bruger danske træer, som vi fragter ind til savværket her. Så dem kører vi igennem dernede, og det der bliver tilbage af det, kan vi skære i skiver og sende til Viking Gulve, som er vores lamellerbyggede planker. De lamellerbyggede planker er med 4 mm slidlag, som altid minimum, og er i adskillige forskellige træsorter, såvel som de massive også er. Vi viser lige en lille video om vores massive planker, og den kører vi lige igennem her. 135 år er der blevet savet træ på PA Savværk i Korinth. I dag er de eksperter i at forarbejde træ, så det bliver af fineste kvalitet til blandt andet møbler og plankegulve. Men PA Savværk er mere end bare en trævirksomhed. Som de første i dansk træindustri har de netop opnået den mest ambitiøse internationale cradle-to-cradle-certificering. Den gives til virksomheder, der beviser, at de arbejder bæredygtigt i alle aspekter. Lige fra hvor de får træet fra, til en medmenneskelig tilgang til medarbejdere og deres forskellige styrker og behov. Det har krævet hårdt arbejde, men mest i forhold til dokumentationen, for virksomhedens DNA er allerede bæredygtigt. De er omkring 40 ansatte, og mange af dem har været på fabrikken i op mod 40 år. Kim Axelsen selv overtog savværket fra sin far i 2006, men savværkets historie går helt tilbage til 1885. I disse år går de mere end nogensinde tilbage til rødderne og satser så vidt muligt på dansk-nordisk træ, forarbejdet i Danmark til kunder i Norden. Så ved kunderne præcis, hvor træet til deres gulv har vokset, og de har ikke været på nogen jordomrejse på turen fra skoven til gulvet. Ved at satse på bæredygtighed og lokale værdier er PA Savværk Korinth et forbillede for andre, og derfor et naturligt valg til prisen som årets virksomhed 2019 i Faaborg Midtfyn Erhvervsråd. Tillykke med prisen. Jamen det var jo lidt om, kan man sige, vores produktion nede i Forborg, nede på Midtfyn. Og det viser jo lidt omkring, hvad det er, vi kan i PA på den massive del. Det er jo sådan, så ikke nok med, at vi laver selvfølgelig plankegulve, så laver vi også møbler dernede. Blandt andet Veners Y-stol er en, vi drejer derfra. Som sagt, så ligger vi dernede i Korinth. Og vi producerer omkring 200.000 eller 200.000 kvadratmeter gulv per år, og igen også de her stole, som vi står for. Igen også i forhold til det her med miljø, som er noget, vi virkelig tager hånd om, så kan vi jo så på den her måde med træ til byggeriet virkelig reducere den her CO2-udledning. Så derfor så går vi rigtig meget ind i den snak og den dialog omkring, at vi virkelig gerne vil have træ ind i byggeriet. Og ikke mindst til gulvet selvfølgelig. Det kan også være facade. Lidt omkring vores cradle to cradle, vores virksomhedssamarbejde. Det er jo sådan, så PA Savværk Viking Gulve, de havde det samarbejde, som jeg indledningsvis var inde på, hvor at PA Savværk skærer lamellerne til Viking, som så bliver samlet op ved Roslev op i Skive.
Og det er jo selvfølgelig også med til, at vi producerer stort set alt, hvad vi kan, og bruger så meget råmateriale som overhovedet muligt. Såvel som vi også arbejder i løsninger for at bruge restmaterialet til varme og den vej. Så der er intet, der går til spil, når vi bruger vores træer i PA der regi. Der er lidt af Cradle to Cradle her, som jo er en voldsomt anerkendt certificering. Cradle to Cradle, den dækker lidt over stort set alle bæredygtige dele af vores produktion. Så på den måde, så er det jo både Svanemærket, og det er en del af de ellers velkendte certificeringer, som der ligger. Vi bliver målt hvert år, og det er jo modsætning til mange af de andre certificeringer, hvor man ikke bliver målt hvert år. Men det gør man så med den her Cradle to Cradle, så hvert år skal vi recertificeres, så man kan følge med i, om vi stadig holder ved i vores bæredygtige del af produktionen. Igen, de ting, som vi har valgt at arbejde ind i, det er det her med, at vi skal have nogle gode materialer, som sikrer det her sunde, den sunde del af byggeriet. Der skal være selvfølgelig en sund økonomi i det her, og det gør man ved, at man kan bruge produkterne flere forskellige steder, både kan man sige netop som plankegulv massiv, lameller bygget til viking, ja, og til møbler også. Så bruger vi vedvarende energi jo, som nævnt der med restmateriale, som vi bruger til varme, og altid på den måde. Og sørge for, at vores arbejde eller medarbejdere har gode vilkår. Og det er ofte alle sammen lokale folk, som bor ikke så langt fra produktionen, der vi har med ind over. Og det er jo, som nævnt, dansk håndarbejde, og det er jo er der helt sikkert stadigvæk i vores verden i hvert fald. Den bedste del, det er det her danske håndarbejde. Her. Jeg fik. Ja, så er der de her FN-verdensmål. Det er jo det her, som vi også er lidt inde på med Cradle to Cradle, at vi har en lokal produktion, vi bruger lokale råvarer, og den lokale ansvarlighed. Jamen, den lokale ansvarlighed, det er det her med blandt andet, at medarbejderne, de er fra lokalområdet, og de kommer meget, meget nært ind på os, og vi er en lille virksomhed, og på den måde, så er der ikke langt fra produktion og så til ledelse, og vi er altid omstillingsparate og klar til nye idéer og nye måder at gøre ting på, og der lytter vi meget til dem, der står med hands-on ude i produktionen. Så er der det her med netop med klima, som jo er rigtig meget op, og der gør vi rigtig meget i forhold til netop, at vi kan bruge de råmaterialer, som vi gør. Og lige med, at vi ikke har produkter, der skal skibes ud østpå og så retur igen, så er der ikke særlig langt fra gulv til skov, der, eller skov til gulv selvfølgelig. Så vil jeg gerne vise lidt omkring vores gulve og vores produkter, hvad det er for noget, vi har med at gøre, og det kan jeg gøre her fra, når jeg lige får lidt billede på af Jakob. Yes, jamen i Viking-regi, der er vi voldsomt kendt for vores fyrretræ. Vi er markedsleder på fyrretræ her i Danmark, og kan levere selvfølgelig i både massiv og lameller bygget. Nu prøven, jeg står med her, er fra Viking, så det vil sige, det er jo en af dem, hvor vi har et toplag af 4 mm, og så en bagside af ligeledes 4 mm. I og med, at vi gør det på den måde med en top og en bund, der har samme tykkelse, jamen så har vi også et produkt, som arbejder ens. Det vil sige, når toppen ligger den vej, mellemlaget ligger på tværs, og bunden samme vej som toppen, jamen så arbejder toppen og bunden på samme måde, fordi de har samme tykkelse. Så derved så sikrer vi også, at det netop er godt at bruge i forhold til netop gulvvarme og det indeklima, der nu engang kan være hos de enkelte mennesker, som jo aldrig har ens indeklima to steder. Derudover også af nåletræer har vi vores Douglas-produkt. Den vender vi lige rigtigt. Igen, i en sortering, natur hedder den, hvor der vil være lidt knaster og lidt spil. Vi arbejder altid i flere forskellige bredder. Nu var den her jo en anelse bredere end den, vi så før i fyrretræen.
Og der har vi her en rigtig bred sag på 235, og det er jo så vores bredeste PT, vi arbejder ud i at finde en 30 mm, 30 cm plade planke. Den skulle gerne komme snarest i hvert fald. Men så går vi over i vores hårdtræ. Der er vi i ask og i e. Asketræen her i vores rustikke country-sortering. Og country-sortering, den vil så være kendetegnet ved, at den har masser af knaster og masser af farvespil med brun kerne. Det vi ser i country-sorteringen. Igen, de her tre bredder, 155 mm, 185 eller 235, som vi også så i Douglasen, den helt brede der. Så der har vi også mulighed for at kunne gøre lidt forskelligt i dem. Så er der natursorteringen. Natursorteringen er også med mulighed for en enkelt knast eller to. Det er mere begrænset med spartlinger i forhold til konsultsortering, som vi så lige før. Men den her, der vil stadigvæk også kunne forekomme lidt knaster og lidt farvespil i form af den her brune kerne her. Sidst, men ikke mindst, så har vi selektsorteringen. Nu tager vi den i E. Det ændrer ikke det store i forhold til sorteringen, fordi det er egentlig den, vi gerne vil vise. Selektsorteringen, den er helt ren. Det vil sige, der er ingen farvespil, der er ingen knaster. Så den ser så ud, som vi ser den her i E-træen, hvor den er så ren og pæn, som det overhovedet kan blive. Det vil være ligeledes i asketræen. Vi kan jo lige tage den brede også i ask, som vi har her, fordi asketræen og E-træen laves jo i den her 235 bredde, men når vi går op i så brede planker, så er vi nødt til at samle lidt af sorteringerne. Så vores pæne sortering i den brede, den hedder så Pacific her, hvor den mere rustikke så er over i Atlantic. Og så samler man sorteringen, så den her, det vil være en blanding af natur og select, hvor at Atlantic sortering vil være en blanding af vores country og natur. Yes. Sidst, men ikke mindst, vores... ja, nu siger jeg, nu, det er jo ikke nye mere, men det er jo så produktet, som er tre gange så hårdt som et traditionelt egetræskulv. Her der er inkorporeret en stenar, som hedder korund i. Det er en HDF-kerne, hvor du drysser sten ud over. Så ligger du den her egetræ ovenpå, som så gør, at den er ekstraordinært stærk. Men det kommer vi lidt nærmere ind på om et øjeblik. I PA-regi, der er det ligeledes samme produkter, men dog kun i to sorteringer. En natursortering, som er jo den lidt mere rustikke her, og så vores selektsortering, men hvor der ligeledes også kan være lidt knaster i, hvis vi snakker PA og brunkern for den sags skyld, også hvis det er en asketræ. Ja, vi prøver at hoppe videre. Et par miljøbilleder tager vi også med. Silleben er jo rigtig meget oppe, og det gør vi selvfølgelig også rigtig meget i. Der er ingen tvivl om, at det er et produkt, som virkelig er kommet tilbage, og det tror vi også er kommet for at blive igen. I PA der laver vi flere forskellige dimensioner i den her silleben, og det er jo selvfølgelig altid til fuldlimning, hvis vi snakker PA i hvert fald. I Viking-regi der har vi den med klik. Og det er på samme måde som vores almindelige 15 mm produkter, hvor at du kan bruge det her 5G kliksystem, så den kan klikkes både over ender og sider. Den behøver ikke at blive fuldlimet. Den kan du godt lægge løst på en dug, og kan ligeledes også tåle gulvvarme. Så ingen problemer der i noget af det. Så ved jeg ikke, om der er nogen, der har set Løvens Hule, men der havde vi jo fornøjelsen af at være inde og præsentere Viking Gulve. Og det var lidt med vores nyeste skud, som hedder Nordlys-serien. Og det er jo det, vi indledningsvis også var inde på med fyrretræ, at der har vi i hvert fald markedet, det er der ingen tvivl om. Så der arbejder vi også ind i de lidt mere farvede produkter, hvor vi også børster overfladen. Og ved at børste et fyrretræsprodukt, så gør du den også væsentligt hårdere, fordi du fjerner mange af de bløde lameller i fyrretræen. Så i fyr og i Douglas der i nåletræerne, der kommer vi til at arbejde meget mere ind i det her med at kunne farve produkterne, så de kan, ja igen, som vi ser på billederne, de kan give et helt andet udtryk af et produkt til gulvet, og det er også noget, vi forventer rigtig meget af, og tror også på, at det,
at det kommer til at vinde større indpas, fordi fyr netop er ikke en mangelvare. Så den kan vi virkelig udnytte, også i forhold til det her med klima. Så man ser her et par af vores hårdere produkter der. Det var netop den, vi var inde på her før med Q-planken. Og der kommer en video lidt længere henne, som jeg nok skal vise jer mere om, hvad det her produkt det netop er for net. Så har vi i vores stenprodukter. Det er stadigvæk træ, men det er træ, som er malet til mel, og så er det blandet med en farve. Og sammen med den farve og træmel, som det så er blevet til, der lægger vi også den her stenart ind. De tre ting, dem mixer man, og så under tryk og varme, presser du ned i den der HDF-kerne, så du får et produkt, der er afsindig hårdt og virkelig er til at kunne, eller kan tåle at ligge adskillige steder, hvor der er meget slitage. Og det er uanset om det er bryggers, køkken, erhverv, det kan holde til lidt af hver. Det fås i adskillige farver i en 30x60 flis. Dog ikke vådrum, skal lige siges, men ellers så er det til steder, hvor der er meget slid. Produktet er ligeledes også med vores 5G-kliksystem, så det er nemt at montere. Vi prøver at køre med den video, som jeg nævnte, med Q-planken der. Ja. Kenny Pinion fra Viking Gulve. Hej. Jeg glæder mig, fordi altså, der er jo ikke noget bedre end et dansk produceret gulv, der kan holde. Og det har du. Det har jeg. Fortæl lidt om, hvad du har med i Messeavisen. Det kan jeg tro, jeg vil. Jamen, det jeg egentlig har her og gerne vil vise, det er vores nye egetræsprodukt. Det her egetræsprodukt, det er tre gange så hårdt som et traditionelt egetræsgulv. Det vi har gjort, det er, at vi har taget en tynd egetræsfiner. Den har vi lagt på en bund af HDF. Og på den bund af HDF, der har drysset noget korund ud over. Korund, det er et naturligt mineral, der er næsten lige så hårdt som diamant. Og under tryk og varme, så presser vi den her egetræsfiner nedover, så den sorte korund, stenarten, den brænder op igennem og bliver til en del af overfladen. Ja. Så på den måde, så får vi et trægulv, der er tre gange så hårdt som et traditionelt egetræsprodukt. Nu giver det jo altså mening, totalt god mening med den der præcis bandit, du har stået med i hånden der, for jeg tænkte, hvorfor du den med? Så, ja. Men det giver god mening. Jamen det er ligesom for at vise, hvad det er, det kan det her. Ja. Ingen mærker. Der bliver ingen mærker Nej, i det her. Ingen så det vil sige, steder hvor der er meget trafik, ja, og hvor der er ekstrem slid, der vil det her være super velegnet. Det kan være køkkener, gang, kontormiljøer, butikker, så det er super fint. Hvad er garantien på sådan et produkt? Vi arbejder faktisk ikke med garantier. Nej. Vi kunne rent faktisk stille livstidsgaranti ja, på det her, hvis vi ønskede. Ja. Ja. Men hvad er det, folk ønsker garanti på? Det er jo så det spørgsmål, vi stiller retur. Ja. Men hvis det er for gennemslid, så stiller vi gerne livstidsgaranti på, hvis det er det. Hvad med samlinger og den udvikling, der er der? Hensyn tænker jeg til, når man vasker og med vand på. Og præcis. Skal det stadigvæk tørres af, eller kan der ligge vand på? Hvordan er dine samlinger lavet? Det er fuldstændig som alle andres leverandører. Det ja. Er med et 5G-kliksystem, hedder det, ja, som lukker fuldstændig tæt. Det er klart, spilder du en spand vand på, så tørrer man op. Det kan ikke tåle, at det ligger på 24 timer, men det kan sagtens tåle, at det ligger et par timer, ja, uden der er nogen risiko for, at det suger ind og ødelægger på noget. Nej, ja, præcis. Med hensyn til bestilling og levering, altså det er jo ikke forestillet mig, at alle de her ting ligger på hylderne hos alle folk. Korrekt. Nej, men i samarbejde med Johannes Fogh, så har vi faktisk lavet en kampagne på det her i forbindelse med messen her. Og der er produktet derfor at finde på lager hos Johannes Fogh, og ellers med 1 til 2 dages levering, hvis de skulle ramme ind i en udsolgsperiode. Ja. Har man nogen garanti for, hvor lang tid at sådan en serie kan fås? Altså jeg tænker på, at man laver et rum, og så finder man ud af om 1½-2 år, nu vil vi lave noget mere. Altså har man en garanti for, hvis man køber noget her, så kan du også godt købe det om? Jamen det er jo netop der, at vi ja. Som danske producenter kan, man sige, kan noget, som mange af de andre ikke kan, fordi vi skal ikke have varer ude fra Østen af. Vi har meget, meget kort fra skov til færdig produkt. Ja. Så derfor så om et år, eller 1½ eller 2 for den sags skyld, så kan vi lynhurtigt lave en omstilling i vores produktion og kunne levere fuldstændig ja. Samme produkt igen. Fantastisk. Det er jo en fed service. Det er, ja. Det, er det, vi kan, som mange af de andre ikke ja. Kan. Tusind tak for din præsentation. Ja, velkommen. Tak. Ja.
Jamen, jeg håber, det gav lidt indsigt i forhold til, hvad det egentlig er, at det produkt, det kan. Det er absolut et produkt, vi venter os meget af. Også i forhold til netop det med at spare lidt på ressourcerne. Fordi med netop det produkt her, der bruger du så lidt af råmaterialet, som du overhovedet kom til. Så derfor så er det også et produkt, som på det miljømæssige plan vil være rigtig godt. Vi kan, hvis man ønsker, få os hjem og fortælle lidt mere om vores produkter, og det kan man direkte på PA Savværks side eller Viking Gulves side, og så kommer vi gerne ud og forklarer omkring og rådgiver, hvis man har en sag, man står med. Det skal I absolut være så velkommen til. Så har vi jo selvfølgelig adskillige showrooms rundt omkring. Johannes Fogh især er faktisk rigtig gode til at udstille vores produkter pænt, så man er velkommen til at besøge dem. Og ellers så har vi også vores nye store showroom oppe i Værebro ved Ølstykke, hvor at vi bestemt også gerne tager imod og kan råde og vejlede. Ja. Jamen, for ligesom at opsummere, hvad er det Viking Gulve PA Savværk gør, som gør os unikke? Og det er jo i høj grad det her med vores bæredygtige produktion og vores danske råvarer. Vi mener jo, som jeg også har været inde på tidligere, at det her med, at vi har produkter, som er herfra landet, jamen så har vi dansk håndværk hele vejen igennem. Vi har folk, der står i produktionen, hands-on, lige fra det kommer ind og til det er færdige produkt. Så vi har virkelig hands-on, så at sige, og der er ingen tvivl om, at det produkt, vi så ender med at levere, det kan vi bestemt stå inden for. Det var en hurtig time, men nogle gange så går det jo som det skal, så at sige. Så det er så fint, men i hvert fald så kig endelig ind på vores side, eller ind forbi et par butikkerne, eller hent mig ind via vores hjemmeside der med gulvrådgiver, så skal jeg gerne komme ud og vejlede yderligere.